Se, så er vi inde bagved i eventyrslottet, og her er det knap så romantisk og idyllisk. Det bliver sådan noget som det her, hans kejserlige tjenere. Det må være lige noget for ham, ikke? Torben Iversen gør klar om i kulissen. At man glæder sig, ikke? Altså, jeg glæder mig virkelig. Jeg lige sørger for, at vores rekvisitter nu har det udseende, de skal have, ikke da? Og det er et lidt anderledes publikum, der venter. Altså lige først, da hun sagde, hello Torben, this is CNN, så tænkte jeg, okay, er det en joke, ikke? Men det var jo så et rigtigt eventyr, kan man sige. Sorry. I dag får han nemlig besøg af tv-verden Richard Quest fra den amerikanske tv-station CNN. Jeg er da helt med på, at CNN, jamen så bliver det ikke meget større. Og det skal vi være glade for. Her er chancen, her er muligheden. Nu skal vi gribe den, og så skal vi vise frem, at skal du opleve de verdensberømte eventyr, hvor vuggen stod, så kom til Odense. Det er det, det handler om. Det er i forbindelse med rejseprogrammet Quest's World of Wonder, at CNN gæster Odense. I programmet tager Richard Quest ud for at finde Danmarks DNA, blandt andet her i det nye H.C. Andersens hus. We're going to be learning, obviously, about Hans Christian Andersen. Everybody knows Hans Christian Andersen. But I've never read all the... What I'm really looking forward to doing is buying the book and reading the nursery rhymes. Because there's this idea of the darkness of his nursery, of his fairy tales. Which I want to explore a little bit more and understand a little bit more. CNN's programmer har millionvis af seere, og ifølge reklamebureauet Nørgaard Mikkelsen er det ikke uden betydning, at Odense får omtale. CNN er jo en af de største tv-stationer i hele verden, og har et publikum over hele verden. Og det betyder jo, at når de vælger at komme til Odense og lave et program netop kun om Odense, så det er jo en måde, at vi kan blive sat på landkortet på og komme ud til et rigtig, rigtig stort publikum, der potentielt kunne overveje at besøge Odense. Mennesker, som vi ellers normalt ikke ville have mulighed for at række ud til, så det er rigtig, rigtig stort. Selvom den amerikanske stjerne er dagens hovedperson, glæder han sig også til at møde den fynske skuespiller. Now he's going to be interesting because he says he isn't pretending to be, but he's pretending, but he's embodying the spirit, which I think is an interesting idea. Altså, jeg håber jo på, at vi kan mødes et eller andet sted i noget leg. Altså i at fordi jeg tror på, at det er noget af det, vi også kan vise frem. Altså noget af det, vi er gode til i vores land. Ikke? Senere på dagen ser Torben Iversen igen ud, som folk kender ham bedst. H.C. Andersen møder tv-verden, og måske de er kommet lidt tættere på det danske DNA. Welcome to the fairy tale capital of the world. Fairy tale capital of the world. Sure, I'm so happy to see you. It's all together, it's all together. The most beautiful suit of clothes that I ever seen. Right. The suit of clothes. Yes, that's the emperor.